Herr Adams. Tør jeg foreslå, at jeg engagerer dem? Skulle jeg så være deres tjener? Tværtimod. Jeg vil engagere dem som min personlige herre. Ja, hvad? Jeg kan tilbyde dem 286 kroner om ugen. Jamen, jeg forstår ikke. De genantager mig. Et øjeblik. Og jeg skal naturligvis have min sædvanlige gage. Et øjeblik. De giver mig 286 kroner. Og så får de 286 kroner af mig. Jamen, nej, din torsk. Så er der rene linjer imellem os, ikke sandt? De giver mig 286 kroner. Og så får de 286 kroner af mig. Hvad skal vi så leve af? De fortsætter deres arbejde hos herr Meyer, og jeg vil muligvis forsøge med lidt sprogundervisning. Finder de vilkårene acceptable? Ønsker de, jeg skal begynde den første? De kunne vel ikke begynde på mandag? Allerede? Onsdag er vores bridgeaften. Så kommer biskoppen og fyrst Igor.